Velkommen tilbage til den her gameplay til Kerbal Space Program. Som I ser, så har jeg siddet og hygget mig lidt med det her spil, så jeg har lavet det her fly mens. Ja, det har han nemlig. Jeg har nemlig lavet det. Så nu skal vi lige prøve det. Se, som I kan se, så tester jeg lige med Albatrossen 3. Albatrossen 3. Ja. Det er mig, der har lavet det her fly, så... Ja. Det er jo spændende at se, om det ikke virker. Ja, præcis. Så prøver vi at tænde for de der ting der. Fanden er det? Hvorfor letter de, ikke? Martin? Det ved jeg ikke. Det er fordi man skal sætte et eller andet trouble til. Hold kæft, den blev brutalt smadret nu. Fordi man skal sætte et eller andet hvad til? Et eller andet underligt. Jeg aner ikke, hvordan man gør det. Men er det ikke bare sådan nogle specielt styre ting? Delta Wing Standard Cannon. Jeg sidder inde i cockpit lige nu. De der standard kender, det er dem man prøver til at dreje med. Fuck, vi letter jo. Du skal bare sidde inde i cockpittet, ikke? Og så skal du bare... Prøv at... Frygt til den derude. Det giver den gas. Det lyder ret ulækkert. Det er det også. Fuck, nu gik den i stå. Hvorfor fuck? Det er 11 meter i sekundet. Shit. Jeg kørte lige på græs. Fuck. Der er sgu potentiale i det her, så det kan godt komme til at virke måske. De her hjul her, de skal bare lige sidde rigtigt. Kan vi se, jeg er meget pro til det her. Men det er tydeligt at se, at Martin han er den førende inden for space. Hvad man ellers skal kalde det. Ja, shit, man, jeg er kommet op på 29 meter i sekundet. Shit. Fuck, jeg kører på græsset nu. Jeg ved, der er vand et eller andet sted forud. Jeg skal helt op. Kom så. My god, det her spil. Det kan virkelig være stressende nogle gange. Sådan der. Men... Du holder, jeg ved, du holder shift inden. Ja. Ja. Restart flight, sådan der. Okay, jeg prøver lige igen. Holder shift ind, jamen det er jo throttlen. Ja. Ja. Det er sgu det, jeg er lidt efter. Men hvordan får man flyet til at lette? Nå, det gør du ved at have sådan nogle styreting på. Så kører vi. Sådan der. Sådan der. Fedt. Shit. Det er fedt. Nu virker den. Okay, der røg den ene vinge.
Og der røg hele det der. Fucking blev Shit, jeg letter, bitches. Bitches be hating. Fuck, jeg kommer til at slukke musik. Ah! Fuck! Nej! Hvad? Det var ikke sjovt. Der var en 3 Kerbals, der døde der. Der var faktisk kun én. Okay, den her gang ikke, der tager jeg det first person view. Det ved jeg, at folk godt kan lide at se. Ser vi det herinde fra. Tænder for motorerne. Sætter noget gas på, og så kører vi. Lettere. På fart. Så vi må op på, lad os sige, de gode 200 meter i sekundet. Men han kan ikke se en skid. Okay, det tror jeg ikke vi gør. Jeg tror ikke vi ser det i first person igen. Det tror jeg ikke, jeg skal trykke på knapper imens vi ser i first person. Okay, vi starter med at tænde på motoren. Ikke for satan, der røg min motor. Kraftet. Så er der også sådan en svævefly, der kommer flyvende. Okay, man skal ikke sådan... Bare Hvorfor sådan er det, den gør det der? Jeg tror, jeg skal bare trykke space. Og så... Ja, og så skal man give throttle, når motoren har eksploderet. Hvorfor skal den eksplodere? Men det er sådan en eksplosionstænding. Yes, jeg flyver. nej, for satan. Jeg tror altså kun det er dine fly, der plejer at eksplodere, eller? Okay, jeg skal lige have noget andet som snude på den her. En flight. Jeg tror måske ikke, jeg skal skifte full throttle. Lige i starten, fordi det er sådan... Det er jo sådan, jeg er rimelig pro, ikke? Så altså... Pros, ikke? De kører faktisk ikke en full throttle. Nej, de kører faktisk kun med health throttle. Eller, hvad den lige hedder. Fuck, der røg min motor lige. Det var faktisk også med vilje, fordi den var kun god til at komme op. Ja, luk nu røv. Så flyver vi. Vi flyver, jeg er oppe i luften, Oliver, bitches. Så skal vi over til den der ø derovre, vi gør. 5 år til en ø. Shit. Flyv op. Klap. Så klap dem op. Nej. Start op igen. Start op. Du kan trykke X, så slukker du hele motoren. Har jeg fundet ud af. Og så kan du bare starte på throttlen igen.